Hej med dig. Jeg hedder Marianne. Tak fordi du er her. Og tak fordi du følger med på Mariannes Tarot. Og velkommen til dig, der måske er her for første gang. På den her kanal laver jeg 3 læsninger en gang om måneden. Og inden der mediterer jeg på månedens energi, og så trækker jeg nogle kort, og så har du 3 muligheder for at få en læsning. Det er august lige om lidt, så jeg har mediteret på august måneds energi og trukket de her 3 bunker. Det er bunke 1, det er bunke 2 og det er bunke 3. Så gør du bare det, at du lige måske lukker øjnene, mærker efter hvilke bunker der er til dig. Så kan du hoppe ned i beskrivelsen nedenunder. Der er link til alle læsninger, så du kan hoppe direkte ind. Der er også link til mine hjemmesider, til mit øvrige arbejde, eller link til, hvis du skulle have lyst til en personlig tarotlæsning. Ja, jeg tror det er det. Vi ses lige om lidt. Den her læsning er til dig, der har valgt bunke nummer 1. Så lad os se, hvilke muligheder der ligger til dig her i august måned. Start med et S. Starter med stavenes S på hovedet. Og når stavenes S vender på hovedet, kan det være følelsen af at mangle energi. Men det kan også være det her med at savne noget og gå op i. Noget du kan engagere dig i. Noget som virkelig tænder dig. Noget som tænder din gnist. Ja, det kan godt være, at du har gang i en masse små ting, men det er ikke sådan, der er ikke noget, der rigtig fyrer op under dig. Og det er derfor, det kan også, at det her kort også kan komme til at føles lidt som manglende energi, men det er i virkeligheden mere, at du ikke har fundet det, der virkelig sætter gang i dig. Der virkelig fodrer din livskraft. Så det kan selvfølgelig handle om arbejde, det her, men det kan også handle om måden, du lever dit liv på. Det kan også handle om parforhold. Men det er som om, der ikke rigtig kan komme gnist. Så lad os se, hvad læsningen peger på, om der er... det er det i hvert fald sådan situationen lige nu. Den her søgen eller længsel efter noget, som kan sætte gang i dig, eller som gør dig glad, eller gør dig begejstret. Måske er det lang tid siden, du har mærket begejstring. Og det behøver jo ikke at være over noget stort. Nogle gange kan være, er vi i, vi kunne kalde det en tilstand, eller en energi, som gør, at vi har let ved at begejstres over mange ting. Og det er som regel, fordi vi er et godt sted at beskæftige os med ting, som vi egentlig er glade for. Ja, lad os se, hvad der ligger op i dine tanker, op i din bevidsthed. Det, der du ligesom tænker, at det er vejen frem. Og der får du bægernes dronning på hovedet. Så det kan være resultatet af, at når du ikke selv mærker den her, lad os kalde det gnist, gejst, livskraft, særligt meget, så kan du komme til
at skubbe al din energi og kærlighed og omsorg ud på andre. Fordi du på en eller anden måde ikke... måske fordi det er en vane, måske fordi det er nemmere end at give dig selv den her kraft eller styrke eller energi eller kærlighed. Men i hvert fald, når bærenes dronning vender på hovedet, kommer hun ofte til at sætte forkert adresse eller modtager på hendes kærlighed eller hendes omsorg, eller kommer til at gøre det med så stor kraft, at der er fuldstændig uligevægt mellem at give og modtage. Så når bærenes dronning vender på hovedet, så kalder den meget på, at du skal tage dig godt af dig i stedet for. At du skal bruge din energi på dig selv. Og at selvom man kan sige meget godt om at give til andre, at det falder tilbage på en selv, eller det er den største glæde er at give, og så bliver man også selv glad. Men det er bare ikke der, du er lige nu. Og måske har du givet for meget i for lang tid. Og grunden til, at jeg sådan siger måske, at det er en vane, er fordi, at det her det ligger op som din plan, som din løsning på ikke at kan finde den her gejst. Det er at få andre til at blive begejstret i virkeligheden, eller få andre til at blive glade, som sådan en form for løsning på det her. Men jeg tænker ikke, det er løsningen for dig. Du er nødt til at komme hjem til dig selv igen. Og være nysgerrig på, hvor det er, din begejstring er blevet af, eller hvad det er, der kan tænde din gnist. Så får du vognen nede i din underbevidsthed. Så der er bare noget inde i dig, som gerne vil fremad og videre. Og altså have den her fremdrift. Have styrken, have power, have enkelhed. Sort-hvid, enten så går det den vej, eller så går det den vej. Og kunne vi ikke bare komme videre, og kunne vi ikke bare sætte fart under. Så der er virkelig noget inde i dig, der gerne vil videre fra det, du står i. Og helst med fuld kraft. Men spørgsmålet er om, fordi det her det er virkelig et kort for, vognen er et kort for viljestyrke. Det kan godt være, at din viljestyrke skal bruges, eller din vilje skal bruges anderledes, end du har brugt den indtil videre. Fordi der er i hvert fald noget, der ikke lige helt har virket efter hensigten. Så måske er det noget andet. Måske skal du gå en anden vej. Ja. Men det siger også, at du har styrken til at ændre det. Men det er ligesom om, hvis man tager al den kraft ned fra det her kort og putter op i de andre, så bliver energien ikke brugt rigtigt. Så det er det, du skal være nysgerrig på. Om du nu bruger din energi de rigtige steder i forhold til at finde din gejst igen. Du har arbejdet hårdt på sagen. Her har vi 8 mønter ude på fortiden, så enten har du arbejdet rigtig meget og forfinet det du kan, eller dit talent, eller
eller så du arbejder, altså bare generelt arbejder rigtig meget på i dit job. Og det her det er sådan et kort for, altså du har fået stillingen, og nu er det bare at øve dig. Altså det er sådan et kort for rutine og gentagelse. Øvelse gør mester. Og blive ved, og blive ved, og blive ved. Og det passer meget godt med vognen hernede, men du skal lave, det her, når vi har Stevnes S her i midten på hovedet, så har du brug for en eller anden form for korrigering. At der, hvor du lægger din arbejdsindsats, også selvom det ikke handler om arbejde, hvis det kunne handle om alt muligt andet. Og så er du bare nået til et mætningspunkt af det, du har lært her, eller det, du har trænet, eller det, du har øvet. Så jamen lad os se, hvad det mest sandsynlige udfald er. Det er endnu mere fart. Det er Sværdenes Ridder, som er fuld fart frem, men især med en lynskarp hjerne. Altså det er på det intellektuelle plan, der er fuld fart frem. Altså det er med, i tankerne. Det er nu skal jeg forstå det her, nu skal jeg lære det her, nu vinder jeg, nu jeg har mine principper, og dem følger jeg. Og det er jo selvfølgelig, altså når man ser på 8 mønter, som er arbejds- og gentagelseskortet, og vognen, som er viljestyrke og fuld fremdrift og kraft fremad, og i virkeligheden også meget tankekraft, og så er det måske naturligt, at vi så ender på, eller du ender på den her Sværdenes Ridder, som bare vil frem. Men måske er the fastest way to go slow her. Fordi der er noget, der ikke harmonerer i dig i forhold til den her. Uden tvivl vil du gerne fremad, og det er også, det er jo sådan livet er, og det er det, vi gør, bevæger os fremad. Men jeg tænker, at med den fart her, og med Stevnes S på hovedet, så kan det også blive en burnout. Fordi der ikke er den her passion eller begejstring med i det. Det er sliderkraft på en eller anden måde, og det er, og måske foregår det meget op i dit hoved. Lad os se, hvad det gode råd er. Det er 7 sværd. Som jo er et kort, der på forskellige måder taler om bedrag eller selvbedrag, eller at slippe afsted med noget. Og det er sådan et kort, når det er det gode råd, så ligger det som, at du synes, du har gjort det, du skulle gøre, det der stod i din magt, det du kunne gøre, og nu må du altså videre eller fremad. Men her bliver du bedt om at kigge på, men hvad med de ting, du sprang over, eller undlod, fordi de nok ikke kunne betale sig, eller det var nok ikke det værd, eller fordi faktum er, at du er ikke tilfreds i det her, og det kan brænde dig ud på en eller anden måde. Så du skal give dig selv lidt tid og plads til at kigge på det, som du tænker, det kan ikke betale sig at gøre, eller det giver ikke mening at gøre, eller
det bliver alligevel ikke til noget, så det undlader jeg at gøre. Der ligger jeg ikke, altså, du skal lægge kræfterne et andet sted, og måske et sted, som ikke er så oplagt for dig. Og det er ikke fordi, at jeg har nogen fornemmelse af, at du har sprunget over, hvor gæret er lavest. Tværtimod har du faktisk knoklet rigtig hårdt for det, men det er som om, det ikke er helt det rigtige, du har satset på. Der skal i hvert fald en korrigering til, på en eller anden måde. Så kig på det, du undlod at gøre, fordi det var mest logisk at undlade at gøre. Og så tage fat der i stedet for. Ja, det var alt, hvad jeg havde for læsning nummer 1. Husk, det er en generel læsning, så tag det, du kan bruge, og lad resten ligge. Så vil jeg ønske dig en dejlig august måned, og jeg håber, vi ses på et eller andet tidspunkt. Kan du have det rigtig godt. Hej. Den her læsning er til dig, der har valgt bunke nummer 2. Så lad os se, hvilke muligheder der ligger til dig her i august måned. Ja. Jeg starter med 3 sværd. Og det er jo bare et makabert kort at kigge på, fordi det er 3 sværd, der gennemborer et hjerte, og regnen siler ned. Så det kan være sådan, du har det lige nu. Det, der er med 3 sværd, er, at det her, det handler om tankerne, og de følelser, du kunne have af smerte lige nu, kommer fra dine tanker. Og med stor sandsynlighed handler de om et eller andet konflikt mellem 3 parter, hvor det ikke kan gå op, og hvor du mest af alt, og det du har brugt dine kræfter på, er at forsøge at tage hensyn til alle parter. Det er sandsynligvis dig, en af parterne, og så kan det være, eller det kan være dine børn og mine børn, eller kærligheden og arbejdet, hjemmet. Det kan være alt muligt. Men der er ingen tvivl om, at det kan være svært at være dig lige nu. Og det er forbundet med smerte, det her. Og på den ene side er det vigtigt at ture og rumme og mærke de her følelser. Og på den anden side er det måske også godt nok at kaste et blik på, hvad du måske selv kan gøre anderledes fremadrettet i den her situation. For det er virkelig sådan et nogle gange så er det her resultatet af at have været en pleaser alt for længe. Og man kan jo sagtens være en pleaser og være så fyldt med kærlighed og gerne vil gøre det bedste for alle. Men på en eller anden måde, så selvom intentionen er positiv, så er det ikke en gangbar vej. Og det kunne vi i virkeligheden sige om mange ting, og måske er vores intentioner som oftest eller altid positive, men det er ikke nok.
Og det kan være utrolig barsk at skulle se i øjnene, at vi er nødt til at skuffe nogen. Eller fordi det her med, måske har du en tendens til at oftest at skuffe dig selv, eller måske bare skubbe det væk, at du måske ikke engang ser eller vil se, at du skuffer dig selv. Men det her med at skuffe andre, det kan føles så voldsomt. Så han har sagt, at vi er parat til at smide os selv ind under bussen hele tiden. Og det er jo ikke fordi, vi skal smide andre ind under. Men hvis lidelsen eller smerten i os er, er fyldt med, at jeg prøver at gøre det bedste for alle, og alligevel så lykkes det ikke, alligevel så er det smerte, alligevel så er det konflikt, så vil det ofte være fordi, at du glemmer i den der alle ting, der glemmer du dig. Og det er dig, der er den vigtigste i dit liv. Og det siger jeg, selvom du skulle have børn, eller alle mulige andre, du skal tage dig af, og selvfølgelig skal du tage dig af dem. Men vi må aldrig glemme, at vi selv er den vigtigste. Og det er jo på ingen måder, det kommer på ingen måde fra et ego-sted, men fra at jeg er nødt til at tage mig godt af mig. Jeg er nødt til at se på mig selv med milde øjne og vælge mig selv til. Hvis jeg skal træde frem og træde ind og træde ud i det her liv på en måde, som ikke skal være fyldt med smerte. Ja. Får du 6 svær. Så det er lige dobbelt op på sværene. Op i din bevidsthed, i den vej, du tænker, du skal gå. Og det er, dine tanker er sikkert fyldt med, følelsen af at stå i stampe. Af ikke at kan komme videre. Og jeg får lyst til at stille dig spørgsmålet, om du nu er sikker på, at det også er det her, du vil, det der giver dig smerten. Fordi lige nu er der ikke, enten er tiden ikke til det, eller er tiden ikke moden til det, eller så er du ikke moden til det, eller andre. Men altså med 3 svær og 6 svær, det her det foregår i hovedet, og du vil sandsynligvis forsøge at regne den ud. Og tænke dig til, hvad filen du skal gøre. Men det kan du ikke lige nu. Så det er noget med at sige, det er forfærdeligt at stå i den her konflikt, og jeg vil ønske, at jeg kunne løse den, og det er ikke rart at være mig. Men måske at give dig selv et frik, hvis jeg siger, men jeg kan ikke tænke mig til det. Nu må jeg lægge det væk. Det kan godt være, at jeg kan ikke lægge det væk, fordi jeg står midt i det, men så må det bare være. Og så må jeg prøve at komme ned i min krop. Og være til stede her endnu, i stedet for hele tiden at være et eller andet sted i tankerne, hvor du er ved at regne den ud eller løse ting. Fordi det er hårdt, det her. Og det kræver noget andet,
øh, for at finde en løsning, og det kræver, at du får skabt et space, hvor du ikke bruger energi på det her, for at den løsning kan komme op. Ligesom når der er, du ved, der er et eller andet navn, vi ikke kan huske, og så, det var heller ikke så vigtigt, så laver vi noget andet, og så dukker det op. Du er nødt til at komme væk fra det, fordi det kan ikke løses i det her. Så væk fra det i tankerne. Det fortsætter der bare for djævlen hernede i din underbevidsthed. Så det er virkelig... Du har købt noget for dyrt på en eller anden måde. Vær villig til at ofre dig selv i en grad, som du ved ikke, kan føles som om at slå en handel af med den mørke side i dig. Og vi gør jo ikke noget for... Altså, vi gør sjældent noget, med mindre vi tror, det er til gavn for os på en eller anden måde. Og det er jo det, djævlen her i Tarot skal lære os, eller den, der stikker en kæp i hjulet, ved at... hvis vi kigger på vores skyggesider, eller kigger på der, hvor vi måske virkelig er hårde ved os selv, eller på vores mørke sider, eller det vi aldrig nogensinde vil sige højt til nogen, så er det sådan en hvisken med, nej, lad være med det, fordi så går det galt. Hold det her væk, hold det gemt, tænk på noget godt, i stedet for at komme videre. Og jeg tænker, at det, der er brug for her, det er virkelig at ture og kigge på det forbudte i dig. Det du ikke nærmest har kunne tillade dig selv, enten at tænke, eller det du er flov over, eller pinlig over i dig selv. Få det frem i lyset. Det kunne for eksempel være sådan noget som egoisme her. At det vil du for alt i verden ikke tillade dig selv at handle egoistisk, eller være egoistisk, og derfor oplever du alle omkring dig spejler det og opfører sig egoistisk. Og vores skyggearbejde jo handler om at gå ind og se, så hvornår er jeg det selv? Hvordan kan jeg omfavne den her side af mig selv? Hvad er egentlig gaverne ved den her, ved at være det? Altså sådan, hey, jeg er også et menneske, og vi mennesker har alle de grimme sider, alle sammen. Egoisme, grådighed, løgnagtighed, you name it. De sider, som man tænker, men det vil jeg for alt i verden ikke være. Det er jo ikke fordi, det skal overtage ens personlighed. Men nogle gange må vi simpelthen nødt til at erkende, men det er også en del af mig. Og ofte vil det irritere os grænseløst rundt omkring os, når andre folk har en snas af det, som vi ikke vil vedkende, at vi også er selv. Der er noget, der skal favnes her. Så ligger Stævnes ridder ude som på hovedet på det, der ligesom har ledt frem til det. Og Stævnes ridder er jo sådan en passioneret ridder. Altså en passioneret person, mand, kvinde. Det kan være dig selv, det kan være en anden, men det er i hvert fald en, som jeg skulle lige til at sige, som vil være svær at være i rum med. Fordi enten så falder den her person i
restløshed og springen i alle retninger, eller i total sløvsind og opgivenhed. Det er sådan en... energien har ikke rigtig noget mål at gå efter, så derfor bliver det sådan lidt i alle retninger, eller slet og ingenting. Og det er sådan en meget stressende energi. Det kan i virkeligheden også være, at det er det, du står i. Enten at du selv er ramt af stress i en eller anden grad, eller en person omkring dig er, og det er det, der har sat det her i gang. Og jeg får lyst til at sige, at i det her, når jeg ser på de her kort, og hvis du sad lige over for mig, vil jeg sige, husk, at det altid er lovligt at spørge om hjælp. Eller finde nogen eller en og lette et hjerte til. Fordi det her, det er tough at gå med selv. Og det kan være godt at få lov til at komme lidt ud. Ud af dit hoved. Ja. Lad os se, hvad det mest sandsynlige udfald er. Det er naren på hovedet, og det er sådan en længsel efter lysten og lejen, og hoppe glad videre. Men det er ikke der, du er. Der er ligesom noget, du på en eller anden måde er nogle løfter, noget du er forpligtet til at tage dig af i det her, som du er nødt til at se på, og du kan ikke bare springe en masse skridt over og springe videre ud. Fordi hvis du gør det, så vil det blive alt for risikobetonet. Og jeg tror, vi alle sammen kender det, at hvis vi er så meget i vores hoved, at den bare spinner med 140 i timen for at regne ud og for at gøre ved, at det er ikke der, vi lige pludselig skal tage en beslutning om, så nu går jeg den her vej, og nu gør jeg det bare. Du er nødt til at skal ned i din krop og finde så meget ro og så meget kærlighed til dig selv, at du kan sige ja. Men jeg vil bare ikke se den her side af mig selv, eller jeg vil bare ønske, at jeg ikke havde den her side, men det er okay, jeg er også bare et menneske. Lad os se, hvad det gode råd er. Det var da fantastisk. Det er 6 stave, og det er jo sådan et sejrskort. Så det er sådan et, prøv at du kan, og du vil, og du skal nok klare det. Du kan sagtens det her, og du kan komme sejrigt ud af det. Og det vil være forskelligt for folk at lytte, hvad det er for, hvor meget det her det fylder i dit liv. Om det er et lille hjørne, eller om det er det hele, eller... Men hold fast i tilliden til dig selv, og din tro på, at du kan det her, for det kan du. Det betyder ikke, at du ikke må spørge om hjælp, eller... du har sikkert løst det lige nu. Jeg tænker, det vigtigste det er at huske, at en hjerne, der spinner så hurtigt, kan man ikke finde løsninger fra. Der kan simpelthen ikke komme ny input, før du mentalt har bevæget dig væk fra det her problem, og mentalt er et andet sted.
Men du kan, og du vil, og du skal nok klare det. Ja. Det var da en lidt tof en, den her. Men husk, det er bare en generel læsning, så tag det, du kan bruge, og lad resten ligge. Så vil jeg ønske dig en dejlig august måned med alt det her. Pas godt på dig, og jeg håber, vi ses på et eller andet tidspunkt. Kan du have det rigtig godt. Hej. Den her læsning er til dig, der har valgt bunke nummer 3. Så lad os se, hvilke muligheder der ligger til dig her i august. Vi starter simpelthen med 2 bæger. Du kan næsten se, det her det er et kærlighedskort. Det er kærlighed mellem 2 mennesker. Så det kan jo være sådan på det romantiske plan. Det kan også være, det behøver ikke at være med 2 mennesker. Det kan også være mellem det feminine og det maskuline inde i dig, som på en eller anden måde aligner sig og finder en balance. Det kan også være venskab. I virkeligheden kan det også være partnerskab i forretningsøje med. Men i hvert fald, det ligger som det første kort, så det handler om et eller andet form for partnerskab på den positive front inde i dig eller uden for dig til et andet menneske. Og det, der er så smukt med det her kort, er, at vi bliver mindet om, hvordan andre mennesker er et spejl for os. Både det, vi beundrer hos andre, og det, der også irriterer os ved andre, er jo sider af os selv, som vi på en eller anden måde ikke har omfavnet, eller har set, eller opdaget hos os selv. Men det er jo det, relationer kan. Det er de her spejle, og det er jo altså sjældent en fuldstændig direkte spejling, men der er virkelig noget om snakken, og hvis det nu er en ny begyndelse i kærlighed, for eksempel det kan både være venskab eller i et parforhold, så og især hvis det er i forelskelsesfasen, vil vi jo typisk se alle de positive ting, og vi kan også fuldstændig glemme, at vi selv har de samme kvaliteter. Måske bliver de udtrykt på en anden måde, måske trænger de til at komme lidt mere frem i lyset. Men det er virkelig når vi er i relationer, som er på en eller anden måde i et positivt lys, ikke at de skal være det altid, men når de er i den positive energi, er det virkelig sådan også et signal tilbage om, hvem vi selv er. Og fuldstændig det samme, hvis det er hvis det er på den negative front, det er måske bare mere opbyggende. Og måske er det vi glemmer, når vi ser det positive i andre mennesker, at hey, det er også dig. Så det er jo derfor, relationer er så vigtige for os, fordi vi har utrolig mange blind spots, og det er begrænset. Altså vi kigger jo på os selv med et bestemt sæt briller, som er formet af vores liv, vores erfaring, vores opvækst, vores opdragelse. Og nogle gange trænger vi virkelig til at få pudset de briller, eller tage nogle andre på, for at kunne udvide vores perspektiv, og jo i virkeligheden også vores syn på os selv. Så der er fokus på relationer på den ene eller den anden front. Måske får du et kærlighedstilbud, fordi eller så går du og tænker på at give en anden det. Fordi du har bægernes page op i dine tanker. Og bægernes page er sådan et forelskelseskort. Og pagerne er nybegyndere, så det er også en lille smule umoden følelsesmæssigt.
som jo også forelskelsen er. Men det er den her spirende kærlighed, og passionerne taler om en ny begyndelse. Så måske går du bare rundt og er forelsket, eller også så har du netop, han har sagt, givet din kærlighed, vist din kærlighed til et andet menneske. Og det er sådan et flow og bare glide igennem livet. Så på en eller anden måde, så tænker jeg, at du er, måske er du lidt på en lysrød sky. Der er i hvert fald, jeg tænker, at du på en eller anden, af den ene eller anden grund, har sommerfugle i maven. Ja. Det fik jeg måske sagt for tidligt, for så ligger tårnet på hovedet nede i din underbevidsthed. Men der er jo det med sommerfugle i maven og glæde og spænding, at nu ser jeg i maven, det er jo virkeligheden op i hjernen, det foregår, men altså spænding på den positive front, og så angst på den mindre positive front, det er det samme, der sættes i gang i vores hjerne. Det er den samme kemi. Og tårnet på hovedet er sådan en følelse af indre kaos. Af et oprør indeni. Og det kan jo være, at alt den her glæde eller forelskelse eller ny begyndelse trigger noget i dig. Altså, jeg tror, de fleste af os godt indimellem, hvis vi har prøvet at være forelsket, tænker, men det er jo lideligt at være i længden, og det kan vi ikke. Jeg kan ikke tænke klart. Det kan være den ene side af det, den anden side kan være, men kan jeg regne med det her? Kan jeg stole på det her? Bliver det det samme som sidste gang? Altså, at du bliver fanget i angst omkring det, du træder ind i, eller det, der er ved at åbne sig. Men når tårnet vender på hovedet, så er det sådan det er ikke fordi, det hele falder fra hinanden. Det er sådan en mildere form for kaos, som du kan sagtens reparere på det. Du skal i virkeligheden turde omfavne det og tage dig lidt af det, i stedet for at skubbe det væk. At det er okay, jeg har det sådan her lige nu. Du kan sige, at jeg burde være glad og fuldstændig svævende, og alligevel så er der en lille orm inde i mig, som gør mig bange. Så tag den orm ud og kig på den. I stedet for at skubbe det væk. For jeg tænker, at det vil gerne kigges på, det her. Og tingene bliver måske heller ikke så farlige som at, så må jeg ikke have det, eller så må jeg ikke føle. Det bruger vi så meget energi på, i stedet for bare at lade det komme op og sige, men det er sådan her, jeg har det. Det er det her, det er det her, der fylder lige nu. Kan jeg vide hvorfor? Det var da sjovt. Altså det er ikke fordi, vi behøver at tage det super alvorligt, men lad være med at undertrykke det, eller skubbe det ind under gulvtæppet. Det bliver et enormt tykt gulvtæppe at gå på til sidst. Nå, lad os se, hvad der har ledt frem til det. Det er simpelthen 10 stave. Og 10 stave er jo det her med, han var næsten ved at give op, slæbt sig afsted og aset og maset og for at komme i mål. Og så, næsten på målstrengen kan have lyst til at smide det hele. Men det er faktisk, som Kort siger, det var det sidste, du skal. Du bliver så glad for at have gået hele vejen. Så om du allerede har gået hele vejen, det kan jo være din egen udvikling, eller det, du har arbejdet med for at komme herhen til. Eller måske at det her den sidste del af rejsen. Og så er det i hvert fald det gode råd at fortsætte.
Øhm, og det kan være, at du sådan tænker, nu har jeg lavet alt arbejde, så nu skulle det kun være glæde og idyl her. Nu skulle det være let. Nu skulle der ikke være uro inde i mig. Nu skulle der ikke være alarm. Nu skulle der ikke være ballade. Jeg har ryddet op. Men måske er det her møde den sidste del af den her rejse, og gå endelig hele vejen. Fordi du er langt. Det er en tier, så det er en afslutning og en ny begyndelse. Så bliv endelig ved. Og i stedet for at synes, du skal være, eller mærke, eller føle noget andet, end det du gør, så omfavn det der er. Det er ikke farligt, og det er okay. Altså ligesom vi i vores mørkeste stunder og perioder af vores liv også sagtens kan grine og have nogle gode stunder indimellem, så kan det også midt i glæden og forelskelsen, hvis det er det, være ting, som er svære, eller ting, som gør ondt. Og det betyder ikke, at det er den forkerte vej, at det betyder ikke, at der er noget galt. Jeg hælder til, at det her det er sådan den sidste del af denne her rejse for dig. Og ja, man forbinder tit 10 stave med byrde, altså som en byrde, fordi det er hårdt. Men det er livet også indimellem. Og nogle gange kan vi have sådan en, af god grund, jeg vil have mere lethed ind i mit liv, og det er der mange af os, der virkelig vil have stor gavn af at have mere lethed i livet. Men det betyder jo ikke, at det svære, eller det tunge, eller det, der kræver flere kræfter, det ikke er der. Det er ikke et enten eller. Enten så er det tungt og svært og hårdt, eller også så er livet let, eller enten så er kærlighed svært og hårdt, eller også så er kærlighed let og lige til, fordi ellers er det ikke rigtigt. Men lur mig, om begge dele ikke bare skal have lov til at være der samtidig. Og det er det, vi skal kunne rumme. Det mest sandsynlige udfald, det er 4 bærere. Så det er sådan en, du tøver lige. Du hakker lige bremsen i, og tøver med at tage imod den her nye begyndelse. Og måske er det fordi, der er noget, du skal lige have dig selv med på en eller anden måde. Noget følelsesmæssigt, du ikke har evalueret færdigt på, eller som du ikke lige har tykket nok på. Og i stedet for at gøre det sort-hvid, enten så siger du nej tak, eller ja tak, så kunne du måske sige måske. Eller måske bare give dig selv en rumtid til at, du behøver ikke træffe nogen beslutning lige nu, fordi der er lige noget af et følelsesmæssigt karakter, som du lige skal mærke efter. Hvor er det, jeg står i forhold til det her, i stedet for bare at skubbe det væk og så gå videre? Eller lad det opsluge dig, og du ikke tør at gå videre. Men det er også sådan lidt kortet, som siger, at jeg ved, hvad jeg har, men jeg ved ikke, hvad jeg får. Og det jeg siger til mennesker, der kommer i forløb hos mig, og som oplever gerne at vil have mere fred indeni, og have det godt med sig selv, og jeg vil videre, og man siger, det kan jeg godt forstå, men du kommer ikke videre mod det her, uden at skal ud af din komfortzone, og ind i noget, der også er forbundet med frygt, eller noget, der er svært, fordi vi kan ikke ændre os, uden at gøre noget andet end plejer. Og så snart vi gør noget andet end plejer, så tolker hjernen det som
her fare på færre. Og det er jo derfor, at det at kunne berolige sig selv er måske en af de vigtigste hvad hedder sådan noget, den vigtigste evne, vi kan have. Fordi vi kan simpelthen ikke flytte os, uden det er forbundet med frygt på en eller anden måde. Og det tror vi sjovt nok, at vi kan. Og sådan noget som forelskelsen, der er den jo kamufleret i så meget dopamin, så vi måske ikke mærker den, og alligevel så mærker du den. Så giv dig selv al den tid og plads, du har brug for. Det gode råd, det er mønternes S på hovedet. Og det er i virkeligheden sådan en, lad være med at have for høje forventninger. Tag det let. Tag lidt let på situationen. Og undersøg det lidt. Lad være med at fylde hele den her fantastiske, dejlige ting med alle mulige forventninger, positiv som negativ. Men bare vær med det. Og tag det 1 time ad gangen. Så tag det med så meget lethed, som du overhovedet kan, og i lethed i forhold til det med forventninger eller dom. Jo mere du kan skrue ned for de 2 ting, jo nemmere vil det blive for dig. Ja. Det var alt, hvad jeg havde for læsning nummer 3. Husk, det er bare en generel læsning, så tag det, du kan bruge, og lad resten ligge. Så vil jeg ønske dig en helt fantastisk august måned. Kan du have det rigtig godt. Jeg håber, vi ses på et eller andet tidspunkt.